Hej og velkommen til Borderlands 2, hvor jeg spiller som med Svartso, Nilla Miller og Mr. Anders. Dejligt. I står lige der, så kan man lige læse jer. Ja. Og vi spiller en ny runde igen. Det hver gang jeg starter en Borderlands op, så det er altid start forfra. Jeg når aldrig at indføre denne her spil på nogen som helst måde, eller afslutte en sæson, eller nogen som helst. Jeg starter forfra hver eneste gang. Svartso skyld. Nej, det er din skyld. Svartsover! Fie Larsen! Jeg vil ikke høre another story. Slow! Hemorrider. Åh, ja. Jeg gider altså ikke se den. Åh, hvis du er alle sammen er psycho, eller hvad? Ja. Alle sammen psycho. Okay. Jeg kan bare ikke finde ud af karakteren. Det kan jeg sikkert heller ikke. Ja, den eneste karakter, jeg har styrt, det er Necromanceren. Ja, min eneste er Assassin. Assassin er også god. Den bruger jeg altid. Jeg er klar. Jeg skal lige customize her. Ja, det skal jeg også lige. Kan man? Nej, jeg kan ikke customize. Nej, det kan jeg ikke nu, fordi jeg... Vil du hedde Smatso? Nej, jeg tænkte med... Min hedder Fie Larsen. Det er jo psycho. Det er da været Kasper. Ja, det passer vel meget godt. De er begge to psycho. Altså, ja, ja. Er det? Ham her, han er født. Min, ja, han var født af en psycho, og derfor er han en psycho. Men hun kunne ikke gøre for det. Hun er det bare. Hun er det bare. Hun blev det bare. Ja, sådan er det. Det lyder som en helt fair deal. Men er psycho ikke, hvis du blev født som det? Husk at like, fi. Sagde ingen nogensinde? Vi... Altså, man plejer at sige, vi elsker dig, men det gør vi ikke. Bare ikke sige, vi har kaldt dig luder. Det har vi ikke. Nå, vi har ikke kaldt dig for luder. Det gør Brian. Det kan han godt lide. Han kan godt også lide, selvom han ikke... Han kan godt lide at snakke om sandheden. Hallo, han sagde sådan... Han sagde... Hallo, i hans video sådan, jeg kaldte hende ikke for en luder. Hvis jeg havde kaldt noget, så ville det nok være sådan noget smatso, eller... Jeg sad bare sådan... Det er det, jeg bliver kaldt hver gang, nogen møder mig. Nej, smatso. Det er faktisk en positiv ting. Hvis jeg mødte Emil i virkeligheden, så tror jeg også bare, jeg ville komme over. Smatso! Det er næsten for tavle at sige, at hun er luder. Altså prøv at eller melder, hvis det var sådan, du mødte mig i virkeligheden, så prøv at sige. Anders, hvornår er du gang klar? Ja, jeg prøver at finde mit navn her, vi er klar med et sekund. Sorry. Jeg kunne ikke finde ud af et navn. Jeg er dårlig til navn, så han hedder Anders. Smask koden ned i tastaturen, det plejer vi. Okay, det er så nok. Så står der bare en psycho over det hele. Vi er bare sådan en masse psycho. Jeg synes, det er godt. Han tager det meget roligt, ikke? Jeg har heller ikke kunnet se med os. Jeg er ikke død. Det er det psycho-banden. Hej, mit navn er psycho. Vi alle har valgt det samme hårbrug. Vi har alle sammen valgt næsten de samme hårbrug. Vi lundsat en. Han nåede ikke at lave min kat her. Hej. Han snakker kun til én person. Fuck, der er Claptrap. Ja, det er mig. Hvorfor er Anders med i sliv? Det forstår jeg heller ikke. Hvad? Hvorfor er vi alle så lidt... Jeg er mest elsket af Flapjack her. Tak, fuck Flapjack. Fuck dig, dit motherfucker, mand. Fuck det. Lad os slå ihjel. Nej, der er Tudekings. Hey gutter. Ved I hvad? Vi slår ham ned, og så stjæler vi hans hule. Ja, vi tager altså... Hvordan? Ja, vi har 10 liv. Jeg tror nok, han kan klare os med bind for øjnene, mand. Okay. Hvorfor jeg ikke fået en sniper? Jeg elsker sniper. Jeg har også en sniper. Jeg har også en sniper. Er du sikker på, at du ikke bare skal skole lidt? Jeg har kun fået shotgun. Shotgun! Fuck dig. Jeg er meget bedre til sniper. Jeg er bedre til shotgun. Vel, har I overhovedet set på den gruppe, vi er lige nu? Det er bare en gruppe hjemløse eller andet. Ja, det er... Nej, vi er en gruppe psykopater. Hvor er det godt. Jeg vil ind! Nej, der er ikke mere ammunition, mand. Nej, svagt. Nej, jeg vil ikke kæmpe mod Nike. Gå væk fra mig. Jeg åbner ting op allerede nu, så jeg bare kan tage ting. I want all the money. All my friends are dead.
Det bliver fedt, hvis man kunne få den kære til at slumpe på. Det bliver bare en mod med ham. Nej, der er ikke rigtig mods til Borderlands. Fuck det, jeg laver en så. Det er confirmed, Anders vil nu lave en mod. Det bliver den værste mod, der findes. Og toilet. Midi, midi mod. Everybody go to save mod. En mod er en mod. Man kan bare høre psykopat løb rundt over det. Nej! Klapsen! Nej! Det er YouTube, det er YouTube censorship. Kommer for at tage alle vores penge. Du skal huske at censurere det. Jeg troede det var futet det der. Jeg troede det var futet med at han kom og tog alle vores penge. Da jeg var i zoologisk have her den anden dag, der fandt jeg faktisk ud af, at der er et dyr der hedder Bongo. Okay. What the fuck? Det er sådan en stribet antilope eller sådan shit. Oh, porno der herude. Det er flatjack med på hov. Vent. Sådan der. Skal vi. Jeg har ikke noget som helst liv, mand. Ej, det ved vi godt. Du sidder foran computer og snakker med 15 og 14 år. Jeg er 20. Jeg vil lige sige, jeg er 20 år. Godt så. Men gælder det også mentalt? Nej. Nej, så er det faktisk okay. Så. Hvorfor er det bare altså roligt? Vil I gerne have en shotgun eller noget? Fordi den... Jeg vil godt have en shotgun! Jeg vil godt have en shotgun! Og får hun lige min sniper! Godt! Jeg har ikke en... Er ikke en shotgun den her? Jeg tror ikke du starter med nogen shotgun, det tror jeg ikke er muligt. Det gør han. Han er... Det gør Necromancer! Necromancer... Nej, en støtte... Jo... Jeg har ikke startet med nogen shotgun. Nej, det er jo fordi du er psycho, ikke? Og din psykopat. Hey, me, let's duel! Hvordan dropper man, det gør man på Q? Let's battle, lille. Min sniper ligger der og falder lige så. Jeg er klar. Der er bully monk. Og er der? Fik du den? Ja! Drenge, der er bully mongoer. Jeg havde åbenbart en sniper på, men jeg ved ikke lige hvor. Skyd den! Skyd de bully mongoer. Bam! Over quick scope. Jeg sniper dem lige. No scope. Ah! 63 scope. Let's fuck no. Them up. No 60, no scope. Oh, whoa, yeah. Hey, vent. Jeg fandt et skin. Runner skin. Oh my god, fandt du et skin? Du kan sælge den for her $100, hvis det er til en kniv. Åh, oh, hvad? Er det her ikke CSGO, vi spiller? Jo. Det ligner det på en prik, gør det, ikke? Jo. Ej, men grafikken er måske bedre. Ja. Yeah. Og fysikken er også meget bedre. Prøv at se, hvordan vi hopper rundt. Yeah. Her ser vi ikke en masse folk med en AK, her ser vi bare en masse monstre. Ja. Bare hører vi heller ikke en halve masse rutter og russer. Hvordan fanden kan man overleve den spring, mand? Det er fordi no gravity. Det er fordi, at vi er på en anden planet. Noget. Kasper, tag noget liv herover. Kasper, herover liv. Det er ham, vi slår mig ihjel. Det vil vi alle sammen. Ja. Det er vores drøm, Kasper. Han var bare hurtigere. Han var bare hurtigt. Hvad siger du, jeg skal tage? Der er liv herovre, hvis... Nej, jeg fandt liv! Helt af mig selv! Om tillykke med det, Kasper! Du er så klog, Kasper! Yeah! Jeg er da klog! Vi defendede klappetrappe. Det er den mest usikrede omgang, jeg spiller Borderlands. Er der en måde at spille det seriøst på? Vi er familie! Ja, vi har wow, den samme mor. Tror du det? Vi har den samme mor. Teenage Psycho Ninja Brothers. Teenage Psycho Ninja Brothers. Psycho Ninja Tina. Jeg ved ikke, hvad der er værst. Jeg tror, det er den bliver et succes-serie. Åh nej, nu kommer den uhyggelige. Åh oh, nej. Hvad skal vi nu gøre? Det er hul. Knuckle Dragon. Skyd den, drenge, skyd den! Den nye Hulk-film ser vildt god. Wow, jeg glæder mig til at blive Avengers film. Au, hvorfor får jeg alle stikken i hovedet? Piu. Du er vores legend, der bliver slagtet af den.
Ah, okay. Ja, jeg fik critical. Critical hit. Ja, jeg kan godt lide, der står ding. Ja, der står ding. No scope. Ah! No scope. Scope scope. Skal man for satan? Jeg står lige leder, ikke? Så slap lige lidt af. Lad mig tænke kun på dig selv. Jeg tænker kun på mig selv, fuck ja. Jeg tænker faktisk kun på Claptrap, jeg synes det er ret lækker. Især med den der, især med den der BH der, så du det, mand? Åh, det har jeg ikke set, men altså, puha. Altså, jeg tror fandme... Det er for hans toilet. Nu tager jeg ud og opkald det lidt tid der. Det var inde på hans toilet. Hvad laver du, Swats? Hvad fanden? Kan man ikke danse? Hvad fanden er det? Nej, man kan ikke danse. Ikke hvad jeg ved af. Nej, du, det er bare fordi, du ikke kan danse moves. Jo, prøv så at se. Emil, jeg kan da godt danse. Anders, hvor skal du hen? Fordi vi har ikke taget hans øje! For helvede, Anders. Hvad var det mest skyld i? Kan du godt give ham øjet, for fanden da? For det er hans øje lå dernede, og vi så tager det fra kunder! Kasper, please! Oh, skal jeg hjælpe dig? Skal jeg hjælpe dig? Fuck med mig, mand. Nu har jeg kun 25 liv, tak for det, Kasper. Kom så ind, Claptrap, vi er fucking ligeglade med dig. Lad være, Anders. Hvad? Gode venner. Hvordan dør jeg? Vi kæmper mod hinanden. Hvordan kæmper I? Jeg vil kæmpe mod dig. Vi skal bare knife begge to. Og så... Jeg vil kæmpe mod dig. Det var det, jeg sejrede. Emil! Jeg ved en... Jeg vil ikke slå dig, jeg er gode venner med dig. Jeg skal ikke skide! Flyt jer! Vil ikke... Jeg skal virkelig på toilet. Jeg vil fucking slå en af jer ihjel! Se, hvor små bliver vist på skærmen. Jeg vil dræbe jer begge to. Sådan der. Vi er inde. Åh, du er dejlig. Giv mig den shotgun, jeg vil have shotgun. Men jeg skifter nok karakter i, når vi kommer op i level 8, fordi jeg har allerede en sådan en... Kan I lige skifte karakter hen? Nej. Ja, altså hvis Kasper stifter karakter, stifter jeg også karakter. Ja, når vi kommer op i level 8, så skifter vi karakter. Ja, der har jeg også en god... Jeg har ikke nogen i level 8, så jeg beholder bare den her. Ja, det gør du nemlig. Det var også tanken. Jamen, jeg har en i level 5. Har du ikke level 5? Jamen, så skifter vi da bare karakter, når vi er level 5. Nej, jamen, der, jeg har også så er I højere level. Jeg vil gerne have, at vi forbliver samme level. Au, hvem står der? Au, jeg bliver bollied. Bliver du bollied? Ja. Lilla for nej, helvede. Nej, bollied. Hvem vil ikke gerne være kat? Ikke mig. I har tænkt over, vi stadigvæk kan komme ikke ind i byen, taber. Jeg er allerede inde i byen, dreng. Men what? Hvordan fanden har du kommet ind i byen? Jeg kan bare uden om hegnet. Er det faktisk rigtigt? Åh oh, ja! Massemor! Vi snakker dig en helt landsby! Jeg står heroppe og skyder meget dem, ikke? Okay. Det synes jeg er en fair deal. Piu. Nej, for satan. Piu. Piu. Everybody say piu. Men hvad fanden laver du? Everybody say! Hvad laver du helt deroppe, Kasper? Jeg står og skyder dem. Det er din sniper, gør. Oh no, bully monks. Jeg er en psycho, som der tror, han er en sniper. Ja, det fungerer ikke særlig godt. Jo, det gør. Vent, så han tror simpelthen, han er en pistol. Han vil gerne folk til at skyde ham. Du tror, du er en sniper? Han tror, han er en sniper? Jeg er en del af sniper. Nej, psycho. Jo, jeg er... Jamen, så passer navnet jo fint til mig. Ja, du er en psykopat. Jeg er en sniper. Tak. Ej, dejlig lille ven. Okay. Fik bare lige sådan...
Min far kom ind, og så gav han mig bare sådan en bakke pomfritter. Farvel, Kinect. Jeg har syndet her for alle de gange, hvor jeg har dræbt. Hvem snakker du med? Jeg snakker med en, som er 20, og en, som er 28. Okay. Og en, der er 15. Men, der gider man, men han er ikke snakke om, det er jo ikke noget specielt. Men han opfører sig som 10-årig. Det er så... Ja, okay. Det gik så... Oh. Stram! Stram. På den psycho ikke kunne lide at blive sådan slået. Lad os lade være med at redde ham. Lad os bare lade være med at redde ham. Hvorfor gjorde du det? Du lærte begge med teamen! Var du dum eller hvad? Jeg er lige gået ind i den. Hvorfor er du level 3, Anders? Anders, du leveler bare op. Det var fordi jeg fik XP for at leve ham op. Hvorfor tror jeg, jeg gjorde det? Jeg udnyttede situationen! Er I dumme eller hvad, der får XP for at leve op? Det er dumme svin. Goddan, ham der, han hedder Sir Hammerlock, og han vil gerne... Jeg er ligeglad med alt, hvad han siger, fordi jeg vil bare gerne skide folk. Vil du bare skide på folk? Ja, jeg vil bare gerne skide på folk. Hvem vil gerne skide på først? Hey, vi er psycho, hallo, vi er psycho. Jeg går kun efter vi, dem, vi gør, som du kan bevæge dig, jeg giver dig også, om det ikke var mig, der samlede dig op, for jeg kan magi. Nej, du bliver der, du bliver der. Ikke engang kan vi købe pistoler. Nej, jeg råder lige af hans postkasse. Please, lad være med at heal ham op, please. Hvad fanden har du gang i, Emil? Ej, oh. Hvad? Hvad fanden har du gang i? Nå, jeg har bare gået rundt og taget penge nu for at... Wow, det koster $5 at bruge hans teleskop. Gør det? Åh, oh, fuck, ja. Det er penge. Hva? Ej, den har jeg aldrig set. Det koster $5 at bruge hans teleskop, mand. Hvordan trækker han pengene? Og så kan man endda kun kigge én retning. Ja. $5 igen, kom nu. Er der ikke noget specielt? Det tror jeg ikke. Come on, lad mig nu kigge. Det sagde jeg også i går. Lad mig nu kigge, eller hvad? Ja. Fætter. Hvorfor er det så svært at ramme i det her spil? Det er det heller ikke. Men sniper, jo. Nej, sniper det er nok noget det nemmeste. Ikke wow. Hallo, din figur i spillet, man. Han svejer skobet som om, at han har taget et eller andet. Det har han. Du spiller Psycho. Han er højst sandsynligt sådan høj på mere end 3 ting. Men også selvom at jeg ikke spillede Psycho. Selvom jeg har ikke spillet andet endnu, men altså... Altså, sniperne bliver bedre senere i spillet. Bliver de mere... Stabile? Ja. Oh, critical hit! Oh, level up! Også mig. Nu har jeg en ny pistol. Vent, I har bare forladt mig. Okay. Jeg aner ikke, hvad vi har nødt til. Hvordan har du fået en ny pistol? Man kan købe pistoler op ved opværm. Det skal du ikke gøre endnu, det kan du lige så godt bare vente. Du får en hel masse våben ud af dem her. Tak for at sige det, efter jeg købte den. Jeg vidste sgu da ikke, at du stod. Det er derfor, jeg har fået sådan en ildgun. Jeg har bare samlet mit op. Okay, vi skal lige være forsigtige her, fordi de er altså stærke. Bare rolig, jeg sætter bare ild i dem. For jeg brænder den levende. Sig det med svampe, Bob. Jeg brænder den levende. Yeah. Det lyder meget bedre. Så tager man dem lidt mere seriøst. Ej. Ja, for det er sådan seriøsitet. Okay. Så du vil hellere have, at Reaper i Overwatch han sagde ikke die. Han sagde bare die. Det kan du ikke. Nej. Det er ikke ham, vi snakker om. Det er ikke ham, der siger nej. Kan du ikke sige Reaper stemme som Svampebob, hvad hedder det, Grine, som bare med den stemme. Stemme. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Han snakker alt for langsomt til at kunne gøre det. Nej. Det er sjovere, når man bare laver den der. Die. I kill you like you. Do you kill me, Milo? No. Og så kommer en eller anden gående fra den anden side. Ah, see, Kyle! Oh my god! You killed Kyle!
Kenny! You bastards! You bastards! You killed Kenny! You bastards! Man. You killed SpongeBob! You bastard! Jeg er en bastard. Mine forældre, de var ikke, de var ikke gift, da de fik mig. Jeg er en bastard. Du var en fejl. Nej, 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 Kasper. Nu får du tænkt forkert, ikke? Og jeg sagde, jeg var en bastard. Det er ikke en fejl. Nå. Oh, der er en forskel. Okay, nej, det er der ikke alløj. Det kunne godt være en fejl. Det kunne godt have været en fejl. Fuck, jeg kan vide! Nej! Fuck. Hvad skal han hedde? Lad os kalde ham... Smatso. Lad os kalde ham Jens. Og så er de sådan, ah Jens, det er et for godt navn, lad os kalde ham et eller andet sådan, som kun sådan i dansk kultur, det er kun sådan dårlige ting. Hey Emil, det er ham der møgungen for den der fucking Astrid Lindgrens historie, lad os kalde ham det. Nå, der hvor de synger svensk, oh, jo. Ja, der hvor de siger, ja, og der hvor et faren som vil fucking dræbe sønnen. Og oh, fuck, hvem har givet os den der klamme mission til at skulle lede efter det der hår der? Hvem mund? Anders. Deler vi missionerne her, eller hvad gør vi? Nu er jeg forvirret, for jeg har ikke spillet multiplayer i det her spil før. Ja, vi deler missionen. Præcis på samme måde. Der er ikke noget forskel om det er multiplayer eller singleplayer. Enten der er flere mennesker i singleplayer. Ah, okay, så vi deler missionerne. Og så pludselig der er større chance for at få sjældne... Det er lige meget, fordi det er fint, så får vi noget XP ud af det, fordi det er bossen, og det bliver altså sindssygt stærk. Jamen, det er det, jeg tænker. Fordi at jeg har gennemført sidemissioner, mens jeg spiller Borderlands, for at gennemføre overnet. Åh, det er ligesom mig og Legend of Zelda. Yeah. Jeg så sådan, der klar alt andet bort fra bossen. Præcis, men går bare rundt og bare sådan, jeg skal bare tæt derpå. Selv de der 900 Korok seeds, hvis man hellere samle end at klare bossen. Jeg har klaret dem alle. Skal jeg hjælpe dig, Anders? Lad være med at redde ham! Jeg hjælper dig, Anders. Du er min bedste ven. Fuck. Jeg er alle fire nu, fuck os. Ui. Ching pong, ja. Ching chong chong, ja. Nå, jeg begynder at komme ned til næste sted, der missionen foregår. Og slipper også for Emil. Hvor skal I hen? Vi skal over til vores sidemission stadig. Er I gang? Vi skal overlægge sådan en electrical box. Ja, det er god til. Den skyder. Åh, level up. Ding. Ding. Skal vi sige det hver eneste gang? Ding, ja. Ding, er det mig, der sætter folk i brand, når jeg skyder dem? Åh, hvad fik jeg der? Åh, det er det, min pistol gør. Den sætter folk i brand. Jeg fik sådan en gun, der får ting til at eksplodere. Jeg har en cowboy gun. Skulle du kun sætte dig om at slå dem ihjel, i stedet for kun sætte dig med din våbenkæft? Ja, men det er sådan, jeg kunne ud af, hvad de gør. Det værste er, vi deler alt. Hvor er den vild, denne pistol, med, mens der er fire, som der står på. Men man står og skyder sine venner. Hvor er den vild? Gider I lige? Åh, jeg elsker det her våben. Gutter. Jeg elsker fucking det her våben, man. Har du set, hvad det kan? Det hjælper ikke at skyde os. Ja. Jeg kan godt se, hvad det kan. Jeg kan faktisk også mærke det. Nej, vi skal videre. Anders gider ikke engang vente på os, så han er bare træt af os. Anders spiller ikke single player. Der er en her. Ah, det gør jeg ikke. Ups. Hvor er I henne? De er bare gået derover. Hvorfor skal I den vej? Nå. Der er stadig mere, vi skal. Ja, vi skal herover. Nå, men tror du, jeg har spillet det her spil før? Vi skal op ad elevatoren. Jeg har faktisk klaret den her mission før. Det er noget af det eneste, jeg har gjort. Ja, jeg spillede det sammen med Kasper. Kasper var sådan helt fag, at du skulle fandme spille det her lort. Hvem så var det der, der er spillet mig? Nej, Anders! Nej! Ses! Danser! Ja. Nej, kom ned med dig! Idiot! Ja. Jeg kan ikke komme ned! Den er tilbudt mig! Vi ses, Emil. Hvad mener du? Vi har taget elevatoren op. Fuck, vent, hvor henne? Nej, jeg dør! Jeg dør, drenge! Jeg dør! Red mig! Jeg vil dø! Jeg tror lige Kasper, han købte noget lige foran fjeset på mig. Jeg er lige ved at dø, jeg mener det faktisk. Jeg dør direkte. Der er ikke nogen at dræbe, fordi... Men lad du dør, men der er ikke nogen at dræbe. Hvordan dør du så? Åh, oh, tak! Anders, du er min helt. Men det var op, hvis Anders, lad være! Okay, lad være.
Helt. Jeg stopper. Det er som om han... Fuck, Anders, du er fandme med den rareste person nogensinde. Det var bare lidt sjovere at udnytte tiden lidt, eller lege med hans liv, hedder det. Åh, her er det den. Nå, nu skal vi tilbage til ham der... Nu skal vi tilbage til dig, hvor skal vi så... Hvad fanden er det for en sang? Hvor skal vi så være i nat? I hvert fald ikke hjemme hos Anders, fordi han har taget streg fra ham. Hvad? Jeg svæver, ikke? Den her, den her pistol, den har sådan et sigte på, ikke? Det er som at se på et firkantet, sådan helt kvadrat TV. Så man kan ikke se andet end det der scope der. Men for mig, drenge, jeg er stadig på elevatoren. Så, du er altså så langsomt, det ved du godt, ikke? I det mindste har jeg fuldt liv. Fire missioner senere, og du sidder stadig ikke fast på nummer 2. Jeg er stadig i gang med sidemissionen. Ja, det der, han siger sådan, hvordan var det nu, man kom forbi de der bullymarks? Vi skal lige klare den mission, som der er heroppe, inden vi begynder at... Det er lidt for sent, jeg vil dø. Smatso, hvad laver du? Hey, efter mig. Jeg har en god idé, hvordan du kan leve. Skal vi lige kæmpe på, mens han dør? Nå jo. Ja. Anders, hjælp mig. Jeg ved, du er en god person inderst inden. Så skal du godt nok langt ned. Hey, han står altså her. Hey, han står der. Han står lige her. Det har Nilla med dig ret i. Altså, eddermame, vil lave længe i min krop for at finde den gode person. Fuck, ja, I tiltrækker mig. Ja, det er også lidt af mening. Kom nu her. Kom nu. Der er en gun derovre, det er det værd at løbe hen. Jeg vil ikke starte en duel med jer. Nej, det er ikke den vej, vi skal lige nu. Men jeg skal have gun! Så, nu kan jeg løbe igen. Jeg har kun 7 løb tilbage. Nej, nu er en gun derhen igen. Hvad er det med mig og... Hvad er det for en mission, hvis det her? Fuck. Hvad hjælper dig? Help me, Bliat. Thank you, Bliat. Oh, sorry, Bliat. But here in Russia, we only talk Bliat. Hvem er det, som er gået tilbage til basen? Jeg har fået en eller anden mission med af, at jeg står her og hen og klarer noget. Jeg får videre. Vi. Lad os gå derhen og klare noget. Ja, okay. Lad os gå derhen og klare et eller andet. Vi ved ikke hvad, men lad os bare klare. Gør det, Anders. Så er vi klare. Hvad så er vi klare? Nej, du skal kæmpe mod... Det kjoles bare. Emil, du bliver her hos mig, ikke også? Så hvis jeg dør, så hænger du. Ligesom jeg dør også. Så bare dræb et eller andet. For fanden. Det er den der krop. Ja, jeg lever. Jeg lever også. Det er altså den forkerte opgave, vi er i gang med at tage her. Så lad os løbe. Den er aldrig forkert, hvis jeg bestemmer. Jo, det er. Det er hovedmissionen, vi er ved at tage nu. Men er det ikke det, der er meningen med spillet? Nej, det er ikke. Vi skal være høje level. Vi skal være høje level for at kunne klare bossen. Se på den nye side, Kasper. Du spiller med det mindste med én, der kan finde ud af at spille spillet. Ja, og med Anders. Det er ham, jeg mener. Ja, ham, jeg mener. Tredje person. Men er der en anden, Anders? Ja. Er der 5 Anders? Yes, jeg fylder 5 stykker. Kom, følg efter mig. Men Kasper, nu klarer vi den rigtige... Hvad? Hvad for en mission klarer vi? Vi skal have... Jeg er forvirret. Jeg skal have denne mission. Kan I se den nu? Nej, jeg har ikke taget mine briller på. Reach Blackburn Cove. Okay, hvad er det? Men er det ikke sådan vildt svært sted, vi tager over til? Jo, det er det, det er det, men Kasper er det sjovt, det er nemmere, fordi Kasper han er klogere end os. Jeg er faktisk ved at dø i cancer lige nu. Det er vi er alle sammen på. Jeg er meget ked af det over for canceren, at den har taget dig. Det er også, jeg er også rigtig ked af det, fordi det er mit liv, der rører væk. Jeg kunne godt tænke mig sådan at høre, om der er bare sådan, lad os sige, én person på jorden, som sådan, bare sådan lidt, jeg er glad nok for, at jeg kan, så det har givet mig mange muligheder, eller et eller andet. Også selvom det lyder meget fucked. Men prøv at tænke, hvis det bare, der er nok mennesker, der har det, til der bare sådan en, der bare sådan, jeg er ligeglad. Fuck, jeg elsker cancer, man. Åh, det er det bedste.
Nej, ikke det er det bedste, men bare sådan lidt, jeg er lidt ligeglad med ham sådan noget. Og hvis ikke jeg havde fået cancer, så havde jeg aldrig købt det her produkt og så lavet en reklame ud af det. Det er sådan, det er det vel et eller andet sted, fordi det, jeg... Altså, min mor, hun har kørt galt. Og kommer meget voldsomt til skade. Så voldsomt til skade, hun ikke kan arbejde med, og det er hun selvfølgelig meget, meget ked af derfor. Men samtidig så har hun fået rigtig, rigtig mange penge. Og det gør jo så, jamen, så har vi kunne gøre en hel masse ting. Men samtidig, jamen, hvordan ville tingene se ud, hvis hun selv havde kunne tjene pengene ind? Ja. Så havde jeg ikke prøvet de der seje ting, for det havde taget længere tid. Ja, men samtidig så ville hun jo også være lykkelig over, at hun havde en arbejde. I stedet for, hun skal sidde derhjemme hele tiden, ikke? Hvis så kan hun tænke, man ikke så kan hun lave for meget YouTube. På, fordi at så bliver man helt sådan noget. Så kan hun lave YouTube sammen med dig. Nå, ja. Jeg skulle have lavet en YouTube-kanal sammen. Mamse og Kasper. Mamse og Kasper. Så længe det ikke bliver så med. Gaming med Mamse og Kasper. Det blev kaldt Cooking with Kasper. I stedet for Gaming with Kasper. I skal lave lidt ligesom Robin Samson, bare uden i kæreste og alt det der, så kalder I sådan... Vi kalder stadigvæk hinandens viske. Kasper Mamse. Mamse! Kasper Mamse. Det er, hvad I kalder, lige stedet for Robin Samson. Og I bliver faktisk større end Robin Samson. Robin Samson bliver aldrig en ting. Mig og Nille, vi sidder faktisk bare og spiller sammen med Robin Samson. Ja, i stedet for at spille med dig og... Vi bliver venner med Robin Samson. Fordi de små, de lille kanal, mens du sådan er... Ja, jeg er klar for at være venner med Kasper, for han forstår min mærkelige form for humor. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Ja, ja selvfølgelig. Jeg får penge for det. Ja, jeg får mange penge for din mor. Ja, min mor betaler ham dyrt i domme for at være venner med mig. Han er bare sådan, kan jeg ikke gøre sådan 10 uger, altså, hvor det, jeg det er godt, du selv kan indrømme det, Anders. Ja, ikke? Hvor skal I hen? Vi skal den her vej. Kasper, hvad laver du? Vi skal have noget XP. Vel. Der sidder sådan en mærkelig fugl på mit hoved. Der er mærkelige fugle. Ja, lad mig bare tage mine ord. Niklas. Hvorfor snakker vi samme sprog? Jeg ved det ikke. Vi er ikke i et samme land, eller hvad? Jamen, det, jeg tror det er fordi, at... Vi er følge fra Fjolsernes planet. Jeg tror det er fordi, at vi er tvillinger uden at vide det. Fuck, nu bliver det hele meget med. Hvorfor går I fra mig? Hey, jeg prøver også at udrydde her. Jeg er urød. Skyd den! Skyd den ned! Skyd den ned! Skyd den! Skyd den! Skyd den! Skyd den! Skyd den! Hey, hey! Så, ser du det? Ser du det samme som mig? Ser du det? Ja! Kasper, tag din pille! Og vil Kasper dø? Dø i en brand og sige hej. Hvad laver du? Niklas, du fører an. Oh, nu er vi level 5. Nu kan vi level up. Nu kan vi gå tilbage. Hvordan bruger man den der ability, der man har? Det kan man nu. 1. Tryk 1. 1. Der sker ikke noget. Nej, 2. Ja, så kommer du til Jan på. Det var ikke det. Hvor er I? Nå. Hvorfor er I gået så langt væk? Vi skal den her vej. Skyde ting. Kom så. Jeg spiller kun det her spil for at skyde ting. Det er selv spillet af. Hvad er det egentlig? Det er et skydespil. Jeg troede det var My Little Pony, vi så spillede. Hvor er ponyerne? Du er pony. Nå, men da jeg købte spillet, så står der My Little Pony Friendship. Åh ja, det er DLC'erne. Borderland har nogle af de bedste DLC'er overhovedet. Jeg fik alle DLC'erne med i spil. Har anmeldelserne på Season Pass ikke fået lorte anmeldelser? På Steam, eller? Jamen, fordi det kostede så meget, men jeg fik det sådan vildt billigt, så jeg tænkte bare, hvad fuck. Jeg fik gamer for Duma-pakken for 75 kroner. Jeg fik det alt inden for Borderlands for 75 kroner til Somerset. Hjælp mig, please! Hjælp mig! Jeg fik også alt for 10 euro, faktisk. Så dræb mig. Fuck, hjælp mig! Ja, jeg hjælper dig. Du siger det forkert. Du skal sige hjælp mig. Så står der bare, ja. Har du brug for hjælp, Mille? Du skal sige hjælp mig, please. Jeg vidste ikke, det var lovligt at kaste granater. Ja, det. Hvorfor går vi herhen? Hjælp mig. Alle er meget højere level end hjælp mig. Det er fordi, vi skal level op. Hjælp mig. Men de er meget højere level end, hvad vi ville komme hjælp imod. Hjælp mig. Det er fordi, vi er så mange. Hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig, jeg dør direkte. Hjælp mig, please. Hvad med nej? Hjælp mig! Jeg
Det er ikke bare lidt bedre, hvis vi prøver at kaste. Nick, hvis du lader støt i fuck. Nå, jeg sad sådan og kiggede i min inventory. Hold nu kæft. Jeg kunne se, at du ikke kiggede i din inventory, din fuck. Det gjorde han faktisk. Jeg er ligeglad. Hvad fanden sker der for den her? Det er så svært plejer den ikke at være. Du ser det lige til dig igen. Du ser lige til dig igen. De er level sådan 8, imens vi er level 5. Vi har da ikke mødt nogen i level 8 endnu. Ham der lige har myrdet os alle sammen, han var level 8. Der gør også, at vi ikke tager os sammen. Ja, det bare lige. Sid, hvornår har vi taget os sammen? Ja, lige dræbt alle over på det. Altså, i hvert fald lige nu gør vi det ikke. Emil. Fuck dig, Niklas. Du blokker mit flotte view. Hvordan fanden hoppede vi på akkurat samme tid? Det ved jeg ikke. Men Anders har taget mit loot. Jamen så lad os droppe denne mission altså, når I synes nej. Du, nu er du bare en hater. Ja. Hvorfor, jeg er der haterne. Nu er vi nødt til at blokere dig på vores kanal. Ej. Blocking out the haters. Jeg kan godt lide, jeg får kun abonnenter, når jeg ikke laver videoer. folkens. Folk er bare sådan, jeg vil abonnere til dig, hvis du ikke laver videoer. Men snart han laver videoer, så mister han en masse. Lila, hvorfor går du imod, at vi skal være sammen om det? Please! Jeg får ham! Yes! America. Næste gang, så kom sammen med os, altså. Nej, men prøv at se på kortet, hvor vi skal hen. Det ved jeg godt, men vi skal være sammen i en gruppe. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor de der to, de er på sådan en safari eller et eller andet. Det er rigtig fedt, der safari. Mig og Anders, vi får mange fisk over. Ja. Velkommen til Safari Marks Gade. Ja. Okay, jeg kommer nu. Hold nu op med det der. Jeg kommer nu. Ad for sat. En sørbom. Hvad fanden laver du, mand? Din idiot, mand. Okay, jeg stopper. Hvorfor prøver du syre på dig selv, mand? Jeg ved godt, du er en psycho, men du må da ikke være dum. Her er der bombe. Jeg troede, du var ass. Jeg fandt stedet. Det er en meget klump boss. Lad være med åben! Lille for helvede! Niklas, din det er en boss for helvede. Jeg håber, du dør, hvor skal Niklas. Jeg vide det fra? Du kunne ikke vente boss! Vi er dødstømte. Det er vi. 100% hvor er han. Han har fortjent alt, hvad der har kommet til ham. Jeg tror bare lige, jeg lægger mig her. Ja, du er død. Hvor er han? Jeg er død. Og det er velfortjent. Ja! Men vil nogen fuck rigtig gerne redde mit liv? Hey, var min venner rigtig venlig. Jeg har lige sagt 8 gange til dig, at du skulle vente på os andre. Jeg kan mærke, at jeg er ikke velkommen her. Nej. Hvad kan jeg måske gøre for, at jeg ikke har spillet det her spil før? Det er sgu da ikke nogen undskyldning, du kunne vente på os. Vil du høre en undskyldning? Nej. Er det eneste to, der har spillet det her spil af mig? Kan I høre mig? Nej. Er det eneste, der har spillet det her spil mig og Kasper? Wow, jeg skal ikke høre. Fuck sake, man. Det er mig, der kommer til at få en masse ting til at falde ud. Hej, Emil. Min amiibo'er fik mig til at spille. Nilla, hvorfor kunne du ikke vente på ham? Prøv at se min flotte amiibo. Jeg ved ikke, hvor fanden ikke er han. Det er lige meget, hvis du kan se jeg omkring dig. Nå, mine venner er gået. Jeg må hellere gå videre. Så er det ikke nej. At vente på os andre. Det der sker er, at jeg er nysgerrig anlagt. Så snart jeg ser et prik på mit kors, så skal jeg gå over til det. Hallo. Min Blue Yeti faldt lige ned på gulvet. Jeg er lige glad, Emil. Jeg koncentrerer mig om. Den virker ikke mere, Emil. Vi kan ikke høre dig. Hold nu kæft, din af. Hvad skal jeg bare, Kasper? Måske skulle du bare droppe den mission. Nej. Nu har du startet den, nu skal jeg komme ind og hjælpe jer. Jeg går tilbage. Jeg redder dig, Niklas. Åh, tusind tak, Emil. Jeg sætter pris på. Jeg dør også nu, Niklas. Hvor andre missioner er, så kan det være, at vi kan vende tilbage til den her, når vi slog du mig lige ud. Det sjoveste var, at jeg gennemførte den her mission i går på PC-udgaven over ingen problemer. Ja. Det spilte jeg alene. Ja. Det er fordi, at det er en svær bane. På grund af, at vi er flere. Nej, det er det ikke. Jo, det er. Jeg tror altså, at du bare smider mig.
Vi har Emil med og Nillermiller. Sådan, det er den grund, der er svær. Det er ikke en begrundelse. Jo, du burde holde din kæft, inden du får din ass whooped. Ja, vores røvhul stinker overhovedet. Prøv lige at høre her. Jeg tror ikke, at røvhul er så beskidt som mit. Så inden I siger, at jeg går med til noget, så pas lige på, hvad I siger. What? That's hot. Skal vi... Okay, nu er jeg altså optaget i 40 minutter. Hvis I kommer op til mig, så er det safe space. Welcome to my safe space. Guns. Wow, a shotgun. Wow. Hvorfor er han ikke? Er der nogen, der gerne vil ind og spille Left 4 Dead i stedet for? Jamen, I har jo ikke downloadet det, vel? Nej, så får vi det downloadet. Skal vi vente en hel time på det også? Det tager ikke en time, mand. Jo, dit internet er helt langsomt. Mit? Excuse me. Jeg har en idé om, når du bliver ældre, ikke? Niklas, at du kommer til at lyde sådan exactly som Robin for Robin samtidig. Hvad er der med dig, om du tror, at jeg simpelthen er Robin reincarnated, mand? Altså, ja, det er ikke seriøst. Det er bare alting. Den der mod, den der... Nu har jeg spillet Pokémon og spiller du ikke også Pokémon? Jeg spiller stemme i det hele taget. Jo, men altså, jeg lyder ikke så meget. Men hans stemme, det er sådan en, det er sådan en lys af en, hvor altså, han sådan, det han er ikke fra København. Det der karakterer, vi havde i forvejen. Det er karakterer, vi havde i forvejen. Det er ikke bedre, vi logger ind, nu vi er i level 5. Altså ikke bedre, vi logger ind på hver sin karakter, som vi havde i forvejen, spiller på dem, som vi kan finde ud af. Jamen jeg tror nok, vi tager en pause eller noget, fordi nu begynder min video også at være alt for lang. Og i stedet jeg dør bare lige. Ja, jeg kan ikke redde dig, Emil, fordi Anders, jeg bliver skudt på. Anders, du stod lige ved siden af mig i 5 minutter, hvor jeg bare var ved at dø. Jeg undstød, jeg tog I bare færdig med bossen. Du skal faktisk sige rundstyk. Nu har vi altså snart klaret. Fucking shit, mand. Tid. Jeg synes, I skal takke mig. Det er min skyld, vi skulle imod bossen. Det er min skyld, vi vandt. Det er din skyld, at vi direkte brugte flere penge på at genopleve, end vi brugte på... end vi faktisk fik fra selv. Vi kommer og redder os. Red mig først. Red mig først. Så jeg redder Kasper. Hvorfor? Han har givet mig min YouTube-karriere. Så du er fint. Så reddede jeg bare mig selv, fuck dig. Så redder jeg mig selv. Og jeg leveled op. Jeg er så hardcore, at jeg kan redde mig selv. Ja. Jeg sagde, at vi fik ud af det. Til at hun blev bollet browser igen. Vi fik lortevåben. Bare lige så I ikke tror, at jeg har stjålet våben og så lige sådan nogle gode nogen. Nej, vi har simpelthen fået lortevåben. Det kan også bare være det, du er lort. Lad os gå tilbage til basen. Er jeg fundet et toilet? Ja, yeah, please. Jeg vil bare gerne hjem. Det er ikke dit hjem. Jo, det er. Nu er det. Okay. Clapshop sagde, at det var okay, hvis jeg blev der. Og det gør du også, for du når aldrig længere end hertil. Ja. Tilbage til basen, alle sammen. Hvordan har vi tænkt os at klare første boss, hvis vi dog nok kunne klare den der? Det var kun en vildt. Det jeg siger, at det er nok en god idé at gå ind på de karakterer, vi havde i forvejen, som vi kan finde ud af. Bare lige forstå. Du er level 5, Jeg er level 7 på den karakter, jeg spiller. Den har jeg i forvejen på Xbox, så jeg ved, hvordan jeg spiller den. Ja, det er fint nok. Så kan vi godt gøre det. Vi kan bare hoppe ud nu, fordi når vi vender tilbage igen, så vender vi tilbage til denne her, fordi den har gemt og det. Så skal vi gøre det? Ja. Okay. Tusind tak, fordi I så med på den her episode. Den blev meget, meget lang, end jeg lige havde regnet med. Så tusind tak, fordi I så med. I må have en pragtfuld dag. Farvel. Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No. She messed with the temperature. Horrible.